Hej, mit navn er Thomas. Jeg læser kommunikation på Roskilde Universitet og er kasserer i DSU Helsingør. Jeg har valgt at lave en film, jeg kalder Helsingør til debat, fordi jeg synes, det er nødvendigt at høre de folkevalgte om, hvordan de har tænkt sig at løse mange af de problemer og udfordringer, Helsingør står overfor i fremtiden. De sidste par år har været en turbulent periode for byen. Der har været budgetoverskridelser, protester fra borgerne, butikslukninger og ret meget negativ opmærksomhed i de landsdækkende medier. Sådan synes jeg ikke, det skal være. For Helsingør er så meget mere og har så meget mere at byde på. Smuk natur, engagerede mennesker, helt unik historie og en utrolig mangfoldighed gør, at vores by ikke bør blive endnu en provinsby i rækken. For at den ikke skal blive det, er det nødvendigt at holde politikerne i ørerne. Derfor synes jeg, at du skal stemme til det kommende valg, så de politikere, du er mest enige med, kan kæmpe for din sag. Den 19. november 2013 er der kommunalvalg i Helsingør. Jeg har truffet mit valg. Har du?